Så blev det den 17. december. Og til min store skuffelse, så har vi prøvet den her før. Jeg håber ikke, at det er fra den 16. her frem, at det bare er det samme kaffe. For så er det godt nok fælde med den her. Det er det jo alligevel. Det er jo ikke noget af, at jeg har sådan rigtig drukket andet end en lille slurk. Men den her skal vi så prøve med mælk og sukker i. Og først skal vi lige have nogle vand i, så vi kan. Og så er det så god hernede. Nu er det jo tæt på, at vi snart har juleaften. For alle kæverne. Jeg er spændt på, hvad jeg får kæver. Det er man sgu altid. Det må jeg se, om jeg var en helt bitte knæs. Så ses vi om 4 minutter. Samtidig når flyver. Det var nemt at fælde, for en gang skyld. Når jeg har lidt mælk og sukker i på forhånd, så skal jeg bare have en kaffe over det. I køkken her. Nu vil jeg se, om det smager godt med mælk og sukker. Der skal være sukker. Det smager sådan nogenlunde godt. Sådan nogenlunde. Det er nok den, jeg skulle vælge mig til. Nu vil jeg se, om mælk og sukker, om det smager godt. Vi ses, når den er ved at være god til at kan drikkes. Ja. Er vi sgu klar til at smage den med mælk og sukker i den 17. december? Ja, det lufter ikke lige så meget kaffe. Sjovt nok. Så lad os prøve. Æder. Det er sådan lidt, ligesom når du ved, når man kommer ind i et rigtig rygerhjem, der bare stinker vildt meget røg. Det er sådan lidt, den smager. Ikke hardt. Vi ses i morgen. Hej!